Jakob er taget hjem til Per, for at de kan gennemgå, hvordan dagen er forløbet for deres firma Mojo. Og desuden kan de fejre endnu et salg. De var så glade, og de kyssede op med hinanden, og så det er jo en super fed følelse. Apropos kys, ej, der har vi en super jeg har hørt, vi skal fejre. Fantastisk dag igen. Bobler i glasset. Ja. Vi lever et fantastisk sted. Ja. Gør vi bare. Det er sådan, er det bare. Kan I ikke få lidt mere? Hva? Altså, jeg har jo også haft en hård dag. Ja. Ja. Kan vi godt lidt imens? Skål. Godt gået, drenge. Det er så smukt endnu. Ja, det er fantastisk. Glade kunder, og solen skinner. Og solen skinner. Vi har hinanden, og jeg er glad. Skål, venner. Skål. Good life. Yeah. Good life.